Jeg hedder Isa. Jeg er 12 år gammel, og jeg er rimelig sikker på, at jeg laver mere end mine venner derhjemme. For eksempel så støvsuger jeg og laver tit mad. Jeg tror, jeg laver mere herhjemme, fordi at vi for det første ikke har så mange penge. Jeg har en lillesøster og en enlig mor. Og min mor har heller ikke altid overskud til ret mange ting. Vi har ikke så mange penge. Jeg kan mærke, at for eksempel en af mine venner, hans stue, er på størrelse med min stue, køkken, gang og mit værelse. Og hans køkken er næsten lige så stort som hele vores hus. Og det er svært ikke at sammenligne lidt med vennerne en gang imellem. Vi har 5 drenge i min klasse, vi gør alle sammen til boksning. Hun skal knytte hænderne af indsiden. Lidt hurtigere, kom! 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ralle! Nikolaj! Sig bare til, hvis jeg slår for hårdt. Sæt tilbage med det. Min mor synes, det er godt, jeg går til boksning. Og så laver jeg noget med mine venner ude for skolen. Og selvom det er lidt dyrt, så siger hun, at vi bare må spare andre steder. Er du galt, mand? Mine hænder går rundt. Jeg ramte fucking dårlig hver eneste gang. Vi sparer ret meget på mad og køber kun noget, når vi har brug for det. Nogle gange sidst på måneden har vi ikke så mange penge at købe aftensmad for. Men man skal selvfølgelig lige tænke over det og lige finde, når man skal tilbudsjagt og sådan noget. Men jo, man kan godt lave god mad billigt. Undskyld mig. Ja. Har I noget oksekød på tilbud? Det kan vi lige tjekke engang. Yes. Jeg har noget her nu til 40-45. Lidt forskelligt. Ja, tak. Tak og lige måde. Kød er dyrt, så det vil rigtig passe ind i budgettet. Så er min mulighed sådan set bare bollekaj, luksusmedister for tilbud til kun 25 kroner. Så det er inden for budgettet. Et æble, det koster 2 kroner. Så det kan vi jo godt. Har vi et æble der. Nogle gange hjælper jeg min mor med at lave mad herhjemme. Hvad har du købt den til? Boller kaj. Jeg kan godt lide at lave mad. Hak løget fint. Skær og riv æbler fint. Altså, jeg er for eksempel en af de bedste til madkundskab. Fordi at jeg plejer også at være den, der vasker op, og den, der gør ting. Sådan. Riv æblerne fint. Hvis vi har manglet smør, ikke? Så tror jeg ikke, jeg kunne have købt det for det der budget. Drys kaj og æble i og lad det svitse lidt. Det er sådan cirka den her størrelse, ikke mor? Hvad? Jo, det er meget fint. De må godt være lidt større. Lidt større? Yes, det gør jeg så med det næste. Min om, at når de begyndte at flyde over, op igen, ja. At så var de klar. Så er de færdige. Kunne du ikke smage på det? Jo, jeg vil også godt smage på det, men vil du ikke også? Smage. Jamen, det er jo dig, der har lavet det, så du er nødt til at smage på det først. Den er stærkt. Nola? Sæt. Der er mad. Det var rød. Du skal ikke bruge kniven, tror jeg. Prøv at se, det her Isak lavet. Min mor, hun er arbejdsløs, og det er nok derfor, vi har så mange penge. Hun er arbejdsløs, fordi at hun ikke har sådan rigtig nogen uddannelse-agtig. Og så er det svært at finde et job, når du ikke har nogen uddannelse. Nola, smak maden godt? Ja, det var dejligt. Boller og kaj. Ja, tak. Jeg ville selvfølgelig ønske, hun havde et job, hun godt kunne lide, som betalte rigtig godt. Men sådan kan verden ikke altid være. Ja, sejt nok, at du fik klaret det her for 30 kroner. Mange tak. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig, at jeg skulle have en uddannelse. For jeg drømmer om at tjene mange penge, når jeg bliver voksen. Du kan se flere historier om andre, der heller ikke har særlig mange penge på DRTV.